det her sæt her, det er hvis du laver om på din Puch Maxi fra løse kugler til faste lejer. Det er meget populært at gøre det. Herover har vi afstandsstykker til forhjulet, til forhjulsaksen, og det følger sådan en lille seddel med, så man kan nøjagtigt se, hvor de her små rustfrie rør skal sidde på forhjulsaksen. Det her rør, der er her, det passer ind imellem lejerne i forhjulet. Dem her skal man egentlig ikke bruge, når man bruger de andre herover. Så er der medfølger der 4 lejer i 29 mm premium lejer, og så får man en baghjulsaksel, og der er det her rør her, det dur ikke, det er for kort. Der er det rør med her, vi får specielt lavet i 77,7 mm, og det er det her, man skal bruge. Og der er nogle afstandsstykker med, og så kan man også bruge det her rør, hvis man nu siger, okay, vi skal skorte et par ekstra rør, fordi der er noget med det lige for det til at passe. Der skal jo altid være, skal man huske, et rør mellem bremsepladen og inderingen på lejet her, og så skal der være et rør på ydersiden af navet, både foran og bagved også, så man ligesom tilpasser det. Og der kan man så serve det ekstra rør, man har her. Men der er lidt forskellige rør med, og der er også nogle her, man får til års på forhjulsaksen. Så god fornøjelse.